Er du klar, Cecilia? Ja. Far er så slem, når han skinner på. Far drikker og tjener ikke. Jeg kan se, han har været på sviger. Gemmer han mig bag min mor op. Der er den lille mor og far, jeg kunne hjælpe dig. Men det Jeg ved, du er dig, lille mor.